Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi sådan have blandet noget rundt, men det er allerede blandet rundt. Så i dag skal vi bare lige se om mig og min bror kan få nogle ting, som vi gerne vil have. Nå, hvem vil starte? Det vil jeg. Okay, så finder du en ting. Jeg tager den her ud i hjørnet. Marabu. Den vil jeg gerne spise. Jo, ham. Nå, så finder jeg en. Jeg tror, jeg tager den her. Den vil jeg faktisk rigtig gerne have. Men, din tur. Jeg tager den her. Endnu et stykke Marabu. Jeg er heldig. Hvor er du heldig? Nå, jeg tager den her. Yes! Det er sådan, vi får det samme. Ja. Men nu er der meget på spil lige nu. Nu er det min tur. Fint, jeg tager den. Okay. 3 tilbage. Jeg tager den her. Yes! Æble! Haha. Jeg tror, jeg tager den her. Også et æble. Jeg har allerede regnet ud, hvad der er i den sidste. Og den vil jeg simpelthen ikke tage. Så nu skal jeg ud og blive våd. Nå, nu er vi herude, og nu skal jeg blive våd. 3, 2, 1. Det røg ned i nakken. Tak for den her video. Hvis vi får 15 likes på den her video, så tror jeg laver en igen. Vi ses.